Der er én ting, der er helt sikker, og det er, at vi ikke kan forandre vores verden, hvis vi ikke kan tale om det. Uden sprog, der går det ikke. Uden at vi kan forstå hinanden, så kan vi ikke forandre nogen ting. Og derfor er det hyper vigtigt, at der er nogen, der vil arbejde med det danske sprog, også i vores europæiske demokrati. Der er brug for lige netop dig, til at hjælpe med at få tingene til at fungere, så vi forstår hinanden. Da jeg startede som kommissær for 6 år siden, der havde jeg ikke noget sprog, fordi jeg måtte efterlade mit danske derhjemme. Så det at erobre et sprog, som man kan arbejde i, og sørge for, at det danske sprog er en del af vores europæiske demokrati, det er kernen. Og derfor, hvis du har lyst til det, hvis du har mod på at bo i Bruxelles, som er en super by at bo i, så er det her, du skal melde dig. Velkommen til!